Hej alle sammen. Velkommen til vloggen. Jeg beklager, jeg har været lidt væk fra kanalen det sidste stykke tid. Jeg har ikke lavet så mange vlogs, men nu er jeg så tilbage med sådan en lille rejseserie her sammen med Futte. Vi tager en tur til Alperne. Tak til Vio med Motor Company, som har lånt os sådan en spændende elbil fra Skoda. Jeg er så lidt nysgerrig på at prøve det her omkring elbil. Hvor langt kan man køre på dem, og kan man komme ned igennem Europa uden at det giver nogle problemer i forhold til at lade og sådan noget? Vi har faktisk lidt nøje på begge to. Ja, vi har lidt grundnøje begge to. Så ja, det bliver lidt spændende. Nu har vi lige fået den første opladning her. På en 40 minutter har vi lige ladt op. Ja. På 90%. Og den kostede hvad? 250 kroner. 250 kroner, ikke? Og opladt til 90%, ikke? Ja. Okay. Planen er, at vi kommer til at bruge de der Ionity. Det virker som om, at det er dem, der er flest standere af ned igennem Tyskland. Når vi så rammer helt syd ned ved Alperne, så er der forhåbentlig også lidt dernede. Vi krydser fingre. Men det første stop her i Fredericia, og nu skal vi egentlig bare igennem Tyskland. Bare lige vise bilen indenfor. Vi har altså fuld oppakning med telt og liggeunderlag og stole og det hele. Så vi kører altså bare campingpladser på hele turen. Du har simpelthen allerede været i gang, proaktiv mand. Jeg er simpelthen med. Hurtigt. Du elsker det. Nu, det er jo nu, du skal have elbil. Ved du, jeg kan mærke det. Det er nu, du skifter. Det er for den her tur her. Opo. Men ved du, hvad det er blevet? Det er det nye, vi skyller spildtank ud. Det er min sådan lille opgave for vores vanstur. Nå, jeg er på USA, det er. Sådan der, så kan man simpelthen bare over appen her. Tilslut strømmen her. Den kostede 3,5 danske. Og sidste gang vi ladte den, der blev det 250 kroner. Der har vi en range på 420 eller sådan noget, ikke? Et eller andet den stil, ikke? Ja. Det er meget nemt. Det er sgu meget godt. Så er vi kommet til vores campingplads. Klokken den er blevet, hvad, snart 8:30. Vi har kørt klokken 8. Ja, så det er blevet til en del timer. Vi har kørt 750 km. Nået lidt syd for Hannover. Fundet den her sindssygt hyggelige campingplads, hvor der er god plads. Vi har sådan et godt stykke. To telte skal vi ligge i. Mm. Ja, og du har jo fået din Stormbreaker. Stormbreaker North Face. Og det var også den, jeg havde, hvis I så vlogsene fra sidste år. Så var jeg i Norge. Der havde jeg også det samme telt. Det er dejligt, og vi har godt pakket med alt muligt udstyr. Sygt irriterende. Helt med de sko der, så er det endnu mere irriterende. Ja, vi har fået teltet op. Det tog ikke så lang tid, jo. Så men, det teamwork, vi lige havde kørende der, det var altså bare næsten next level. Rufert. Tak for en god dag. Einberger. Einberger. På en Bragherren Pils 4,9. Nu snart runde af for i dag. Vi kører videre i morgen og fortsætter vloggen der. Vi har cirka, hvor lang tid havde vi i morgen? Ja, 6 timer eller 6 timer til Alperne. Og der har vi fundet en nationalpark, som vi synes er rigtig, rigtig flot. Så der skal vi flyve lidt drone og lave lidt lækkert, og så har vi faktisk tænkt os at slå teltet op der. Så overnat i 4-5 dage eller sådan noget. Måske, hvis vi føler for det, så kører vi lidt videre eller sådan. Vi har egentlig besluttet os lidt på den her tur. Vi vil gerne lade den dække lidt sig selv og bare tage nu det, der lige sådan føles rigtigt på turen. Men det ser i hvert fald rigtig lækkert ud, det sted der. Det glæder vi os rigtig meget til. Nu vil vi lige hoppe i bad, se faciliteterne derovre, og så er det bare lige på hovedseng. Godmorgen, så er det næste dag her i Tyskland. Vi har fundet en ladestander. Vi har lige kørt halvanden times tid. Igen, ikke noget problem at finde ladestander. Der er 4 ledige pladser her. Så ja, faktisk indtil videre, der har det været smertefrit med at finde. Og det går lynhurtigt. Super lækkert. Vi havde lige en i går, hvor man lige skulle fikse lidt med kablet, der som om den ikke rigtig kunne få fat i strømmen på en eller anden måde. Men så skiftede vi lige til en af de andre, og så virkede det. Så indtil videre, bare det kører det altså bare super godt. Har du så godt nat, Fut? Jomfru-tur i teltet? Jamen altså, der er selvfølgelig lidt nye lyde og en anden seng. Nye seng, ja. Men ellers så, det var hyggeligt, og det var jo forholdsvis nemt at slå op og pakke ned det telt der. Så det var en god oplevelse i hvert fald. Så er vi kommet til næste stop. Vi er nået lige omkring München, ikke så langt herfra, lidt længere syd. Og ja, nu er der altså kommet varme på. Der er hedebølge her i Europa lige i øjeblikket. Den siger 39 grader lige nu. Så varmefuld, ja. Så kommer vi syd på. Ja. Så nu er det sidste stykke, og så når vi faktisk til den nationalpark, som vi skal være i. Det kan jeg godt glæde jer til. Det er lige om lidt.
Så er vi kommet frem til campingpladsen. Campingpladsen, den ligger hernede. Vi er bare lige gået et lille stykke ud. Vi vil gerne lige flyve lidt drone og se området. Så det kommer lige om lidt, så kan I lige se det. Det er desværre ved at blive en lille smule for mørkt til at flyve drone, men jeg håber alligevel, de bliver gode. Men det her bjerg, der ligger i baggrunden, I måske lige kan fornemme, jeg ved ikke, om I kan zoome ind. Den hedder Hochkalter, og det er altså en af Tysklands højeste tænder. Ikke den højeste, men i hvert fald en af dem. Jeg tror, var det 2600, ikke? Jo. Ja, så der er altså rimelig smæk på. Og den kan vi se ned for campingpladsen, som vi ligger ved hernede. Superflot udsigt. Så ja, vi er også ved at være lidt trætte på det. Vi har kørt, hvad? En hel dag i hvert fald. Ja, 13 timer eller sådan noget med pause selvfølgelig, ikke? Så ja, det har fungeret upåklageligt indtil videre, i hvert fald Ellen. Så det har været lækkert. Det har vi været rigtig nervøs for. Fugle, han er godt smadret. Lidt dehydreret. Vi har altså også ramt termometeret på et tidspunkt. Ja, på 39, det så I tidligere. Og ja, da vi kom på campingpladsen, vi bliver simpelthen nødt til at sidde i skyggen, fordi det var altså helt hjernedødt varmt. Så udlæggende. Men ja, nu vil vi hoppe i teltet, og så skal vi jo ud og lave noget aktivitet, måske ud og vandre lidt i bjergene her. Og ellers, ja, bare se området generelt, så det glæder vi os rigtig meget til. Men jeg vil runde vloggen af. Jeg håber, I nåede det første afsnit her. Jeg vender tilbage med endnu et afsnit hernede fra. Vi ses. Ha' det rigtig godt. Hej.